Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi kigge på de nye heste i bazaren. Vi skal muligvis købe en ny hest. Eller to, det ved jeg ikke nu. Så ja. I må lige undskylde for det der op øverst. Det er bare, jeg ved ikke hvorfor det er der. Men nu skal vi egentlig bare kigge på de nye heste. Okay, jeg kan se der. Oh my god. Ej. Der er en Appaloosa. Jeg elsker Appaloosaerne. Jeg skal så meget have en Appaloosa. Det er helt sikkert. Okay, så der er også en fjordhest. Jeg skal lige til global. Ja, okay. Nå. Okay, jeg ved ikke, om jeg skal have nogle fjordhest. Det tror jeg måske godt, jeg kunne finde på. De er sådan virkelig søde. Så der er en knapsuper, en fjordhest, en gotlandspony, og en Appaloosa, en islænder og en Morgan. Oh my god, jeg har ikke en Morgan endnu. Jeg ved ikke, om jeg skal have en. Det skal jeg måske. Det ved jeg ikke endnu. Okay. Jeg skal så meget have en Appaloosa, det er helt sikkert. Det er svært. Der er sådan islænder. Okay, det er virkelig svært. Jeg elsker virkelig meget sådan islændernes gangarter, men jeg har i forvejen sådan 2. Så ja. Den er fin, den der. Er det ikke? Det er den her. Jeg skal have den. Jeg skal have den der. Det er helt sikkert. Jeg elsker den. Skal den have en man? Nej, for så har jeg ikke råd til andre heste. Jeg tænker bare, at den skal gå med den der. Eller hvad? Jo. Jeg tænker bare, at den skal gå med den normale man. Ja, den er også fin. Nå. Ja, vi tager den der. Okay, hvad skal den hedde? Jeg skal lige finde på et navn. Jeg har en lille bitte idé om, at den skal hedde Skipper. Men jeg skal lige finde på et navn, der passer til det. Spotify. Det lyder ikke godt. Ja, den skal i hvert fald bare hedde Skipper. Som kælenavn. Det kan være, jeg skal prøve at se, om jeg kan finde et navn, der minder om det. Sky. Det er faktisk et godt et. Skypie. Det skal den hedde. Skypie. Det lyder virkelig godt. Ja, det tror jeg, den skal hedde. Og den skal være ung, og det skal være en hobby. Hingst. Valak. Ja, en valak, tænker jeg. Og den skal være ung. Køb hest. Alle sammen, jeg har til Skypie, a.k.a. Skipper. Jeg æder den bare nu. Så ja. Jeg elsker den virkelig meget. Den er virkelig fin. Jeg tænker måske, at den skal være med i min AirPods. Skal den have noget udstyr på? Ja, det skal den jo nok. Jeg tænker ikke, at jeg finder udstyr sammen med jer. Men lad os egentlig bare finde en ny hest. Jeg tænker i hvert fald, at jeg skal have mere end den. Jeg elsker virkelig islænder. Den er virkelig sød. Men ja. Det er svært, synes jeg. Jeg ved ikke, om jeg skal købe en islænder, eller hvad for en hest jeg skal købe. Det kan også være, at jeg vælger førhesten. Den er også bare virkelig sød. Det er svært. Okay, nu skal jeg lige vælge. Altså knapstrueren, den er også sådan virkelig sød, men jeg kan ikke sikkert lide den. Så den tror jeg ikke, jeg vælger. Så kan jeg en Morgan. Det skal jeg ikke. Det tænker jeg i hvert fald ikke, jeg skal. Okay, de her er så også virkelig, virkelig, virkelig søde. Jeg elsker den der. Den er også sød. De alle sammen var bare søde. Jeg tænker måske, at jeg tager en American Paint Horse. Så det er bare lige, hvilken en. Det skal jeg lige finde ud af. Jeg synes bare, de alle sammen de er mega søde, men jeg ved bare ikke nu, hvilken en jeg vil have. Den her, den er så virkelig bare sød. Ja, måske. Jeg skal lige se manstilerne. Jeg ved det virkelig ikke.
Ej, det er svært. Jeg tror, jeg vender tilbage, når jeg lige har fundet ud af det. Ja, det gør jeg. Så jeg har valgt, at jeg vil købe den her American Paint Horse. Jeg synes, den er virkelig, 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 virkelig sød. Jeg er ikke helt sikker endnu, men jeg tænker, at jeg køber den her. Så ja, det skal egentlig bare have sin starter med, tænker jeg. Det er ligesom med den der er pænest til den. Så ja. Hvad skal den hedde? Nu kommer det sværere. Orange. Tsunami. Chocolate. Ej, det har jeg lavet en, der hedder. Ej, den kan ikke hedde Sparky. Jeg havde lige tænkt, den godt kunne Sparky. Men det kunne den så ikke. Sunny. Ej. Sunset. Ej, det er godt. Ej, det synes jeg, den skal hedde. Sunset. Ja, det er en hobby, og det skal være en voksen, tænker jeg. Alle sammen mod Sunset. Jeg tænker egentlig bare, at jeg sender hende til stallen. Ja. Ej, det er så fedt, at jeg endelig fik købt. Nå, nu har jeg så 506 starcoins tilbage, tror jeg det var. Okay, skal jeg købe en til? Skulle man lige købe en til? Ej, jeg ved det virkelig ikke. Det er virkelig svært. Fordi jeg vil gerne have en Apollosa til. Den er så virkelig, virkelig, virkelig fin. Men jeg tænker faktisk, at jeg springer over for den her gang. Måske en anden gang, jeg kommer til at købe den. Ej, jeg ved det virkelig ikke. Skal jeg, eller skal jeg ikke? I kan lige skrive i kommentarerne, om I synes, jeg skal købe en Apollosa til. Ja. Ej, jeg synes, det er svært. Skal man købe en Morgan? Ej, jeg ved det ikke. Jeg har heller ikke så mange starcoins tilbage. Ej, jeg kunne også virkelig godt tænke mig at købe islænderen. Den er sådan virkelig flot. Virkelig flot. Men jeg har i forvejen 2 islændere, så jeg ved ikke, om jeg skal gøre det. Jeg har i hvert fald trænet den op på appen, fordi jeg gerne gad at købe den der, men ja, jeg ved det ikke. Ja. Yeah. Så nu er de, det der skete, det var, at min skærm gik ud med til at købe islænderen, men her kan jeg så se, at jeg har valgt at købe den hvide islænder. Det der skete, det var egentlig globalt, der spurgte, om jeg havde lyst til at købe den sammen med hende. Så jeg sagde ja, så vi har fundet samme navn og samme sæt. Så her kan de se de 3 heste, jeg har valgt at købe. Sunset, Skipper og Aurora. Jeg skal lige lære at sige navnet. Men husk at skrive kommentarer for dem, jeg skal købe en Apollosa til. Jeg ved det ikke. Tusind tak, fordi I så med den her video. Husk at like og subscribe, og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!